Ja, hent kamera. Jeg satte kameraet, jeg filmede i går. Ja. Så får de hen til den, kunne du gå det her med det der? Filmer det? Ja. Så det har lys på også. Skal den anden ikke også have det? Den ene giver mig sådan noget. Prøv at se, som de på. Den er helt suget. Ja, men det skal måske fokusere på en anden. Jeg vil gerne, måske 2. Vi snakker faktisk om at få 2 samtidig. De 2, det er han og den anden 3. Han kan det. Ja, men vi snakker faktisk også om 2 han. Der er lige 10 ind i vores, de er han kan. Ja, men det første sagde, så sagde hun kiggede den bag til sig, så sagde hun, det er der hunder. Ja, der er 2 huller. Ja. Men så ser du det. Så er det jo tidsmanden kommer ud. Jamen, det er det. Det sagde mor bagefter. Det er svært at se, ikke? Og så mener Når jeg snakkede med en kattekender, han sagde, hvis de er røde, så er det helt sikkert en kat. Jo, det siger man jo. Jeg er ligeglad om det er hankat eller hundkat. Vi snakker bare om at have 2 på den samme. Men om der lige kommer med 2 ledige, det ved jeg ikke. Nej. Hvad beholder I hinanden til? Jeg holder den ene store af dem. Ja, og så vil Maria og ungerne også gerne have en over. Jeg tror ikke. Det vil de sikkert Jeg gerne. bliver lige snakket til. Du skal holde op. Så skal jeg snakke med om det før. Nej, han vil ikke. Så det blev noget diskussion der. Hvorfor en af dem er den store af dem? Det kan du se.